så ugen efter, så var der så seksualundervisning igen. Det var sådan ligesom tema måned eller sådan noget. Og så stod min lærer og tegnede en skede set nedefra på tavlen med kridt. Så tegnede hun en lille rund ting. Og det er så den ært, der kan være rigtig rar at røre ved nogle gange. Og der kan jeg huske, hvordan jeg sådan ligesom i slow motion har sådan et panorama-vy af alle mine klassekammerater, eller alle pigerne i min klasse der. Og så bliver jeg helt varm igen og besvimer.